og velkommen til. Mit navn er Malene Hjortflod, og med den her korte video, der vil jeg gerne have lov til at invitere dig til at deltage på min online gratis workshop, som jeg holder den 31.12. kl. 12, lige inden det bliver nytår. Du skal lytte med på workshoppen, hvis du er ved at være rigtig godt og grundigt træt af at knokle. Hvis du føler, at dit knokleri det påvirker dig selv og din familie og måske generelt dine omgivelser. Hvis du føler, at det kan være rigtig svært at nå det hele, og at du sådan hænger i en klokkestreng. Eller hvis du bare har det sådan, at du føler, at du har svært ved at slappe af. Så tror jeg, det vil være noget for dig. Jeg vil nemlig guide dig igennem en rigtig effektiv øvelse, hvor du kan komme til at slippe det her knoklemønster. Jeg vil også give dig et redskab, som gør, at du kan blive ved med at blive holdt på sporet. Og så vil jeg give dig mulighed for at få gratis coaching fra mig på de spørgsmål, du måtte have til det her emne, eller til andet, der kommer op igennem workshoppen. Det er 40 minutter, det kommer til at tage, og det er klokken 12. Og mit ønske er, at det kan bidrage til, at du kan få et 2015 med masser af nærvær og ro. Du skal registrere dig lige hernede under dit navn og din e-mail, så får du automatisk en reminder om, at vi kører, og et link. Og så vil jeg glæde mig til at lytte til dig, se dine spørgsmål på workshoppen, og så vil jeg ønske dig en fantastisk dejlig jul. Hej hej.